Fest, jeg tror simpelthen, du tabte sidste byggekonkurrence. Åh nej, det tror jeg faktisk også, jeg gjorde. Det var ikke så godt. Du slipper ikke så nemt. Desværre, Fest. Hvad mener du? Jeg har lidt til dig. Du ved, taberen, der skal være en konsekvens. Altså, du slipper ikke helt billigt. Hvad simpelthen har du i tankerne? Hallo, bare fordi jeg tabte, skal jeg ikke straffes? Kan du ikke være sød ved mig? Jo, det er synd for mig. Jo. Der skal da altid være en konsekvens. Men okay, bare rolig, du får chancen igen, Fest, til at få lidt hævn. Men kom med her. Ja, jeg kommer kom med her. Ja. Og hvis du kigger her, der er en planke ud. Du skal simpelthen planken ud. Mener og, du? Prøv lige at se, hvor klam vandet er. Der er alt muligt ulækkert nede i det. Det brugt alt muligt. Og det, der går nok også langt ned. Jeg ved ikke, om jeg tør. Kan du se, hvad der er dernede? Er det piratfisk? Vent. Det er det i hvert fald. Nej, det tør jeg ikke. Stop. Det. Jamen, du har jo tabt, Fest. Jamen. Der er bare så langt ned. Det er jo super sjovt. Det er det jo. Ja, det er en del af at være med i byggekonkurrencevideoerne. Okay, men du må ikke skubbe mig ned, vel? Jeg skal bare lige tage mod til mig selv. Okay, så. Okay. Jeg står lidt væk. Okay. Er du klar? Ja, jeg tager til løb. 3, 2, 1, og bombe! Wee! Au! Stop, dum fisk! Hjælp! De byder! Jeg skal op nu. Jeg tror ikke, der er nogen her. De byder også der! Au! Åh nej, hjælp! Nu er det altså min tur til at vinde, Jacob. Og jeg tror lige, jeg ved, hvad jeg skal gøre for at vinde nu. Nå, det tror du alligevel. Jamen, så kommer der kamp til stregen. Det er helt sikkert. Ja, jeg hopper herover, og så gør jeg i hvert fald klar. Eller jeg går ikke klar, jeg går i gang. Okay. Ja, det bliver rigtig godt, det her. Og vi laver lidt et twist den her gang. Fordi vi siger faktisk ikke, hvad vi bygger den her gang. Nej, det gør vi nemlig ikke. Så det bliver rigtig spændende, det her. Og folk kan ned i kommentarfeltet simpelthen gætte på, hvad vi bygger, og hvornår I gættede, hvad vi byggede. Altså, præcis. Så skriv, hvor langt inde i videoen I når, før I finder ud af, hvad det indtaget er, vi laver. Det kunne være mega cool at se, hvor nemt det er for jer at finde ud af, hvad vi indtaget er i gang med at lave. Ej, jeg tror ikke, de kan gætte det. Det bliver altså virkelig svært, det her. Ja, vi skal nok rimelig langt ind i videoen, for at ligesom sådan kan gennemskue, hvad det er, vi har gang i. Men vi kan jo smide nogle hints undervejs, det kan vi jo. Ja, det er rigtigt. Men jeg tænker, vi til at starte med her, der giver vi ingen hints. Nej, fordi det skal være svært. Det skal det i hvert fald. Det skal være rigtig svært. Sådan der. Jeg begynder at bygge. Mit, det bliver en lille smule højt, tænker jeg. Okay. Og det her, det bliver rigtig godt. Det var en god idé, jeg lige fik der. Den kan jeg selvfølgelig ikke sige, men nej. Ja. Det er ikke godt, at du får nogle gode idéer. Jo, så betyder det jo bare, at dit måske har nogle federe ting end mig. Ja, det kunne det godt være. Og det er lidt sjovt, at man kan hoppe over på hinandens kanaler efter videoen her, og se, hvordan den anden gjorde. Det er jo lidt kreativt. Præcis. Ja. Og hvis man faktisk sidder på computer, eller noget af den stil, så kan man jo faktisk se begge vinkler samtidig. Det er faktisk super, super cool. Wow, er det hvis man har to skærme, eller hvad? Ja, eventuelt, eller deler sin skærm op i to. Det kan man også. Nå, ja, der er i hvert fald mange muligheder. Ja, og så kan man bare mute den ene. Og det er jo smart. Ja, det er jo super, det er mega smart. Ja. Det havde jeg gjort, hvis jeg var på computer. det vil jeg sige, det har jeg gjort et par gange. Det kan man ikke lade være, men det kan man altså ikke. Nej. Så det er altså også lidt federe. Det er det. Så kan man se, når du hinter til noget, når du har fået den vilde idé, og så kan man ligesom se det, for eksempel, eller når jeg får den vilde idé. Får du vilde idéer? Det gør jeg i hvert fald. Jacob, du får ikke kamp til stregen i dag, Fest. Jeg regner med, at jeg skal vinde. du slipper ikke helt billigt den her gang heller, hvis du taber. Så det bliver værre og værre med de her konsekvenser. Det skal du vide. Jamen, hvad er det? Jeg tror ellers, jeg skal til at tænke på, hvilken straf det er, du skal have. Nej, Fest. Det skal nok blive godt, det her. Nej. Jeg tænker også, vi skal have nogle piratfisk i spil eller et eller andet. Altså, jeg kan godt sige, at de bider virkelig hårdt, de der piratfisk. Ja. Jeg har altså stadig lidt blå mærker. Det er godt at høre. Måske hjælper det lidt på til min fordel, nu hvor vi er i gang med at bytte her.
Ej, yeah. Jeg bygger langsomt, fordi jeg har blå mærker, eller hvad? Ja, yeah, det kunne godt være. Ah, men lad os håbe, at det ikke er så galt. Jeg er allerede i gang med at lave det vildeste gulv her. Det kan jeg godt love dig for. Og jeg er færdig med gulv nu, sådan der. Haha. Åh, okay. Der er en, der er lynhurtig. Ja, ja. Du bruger bare god tid på at lave dit gulv. Det synes jeg er helt fint. Men jeg har fundet på en mega fed idé til min, som kommer til aller sidst. Så det bliver sygt fedt. Jeg håber virkelig, det kommer til at give noget lækkert til det her, vi er i gang med at bygge igen. Siger det jo ikke, hvad vi indtager i gang med. Men det bliver rigtig godt. Ja, det gør det i hvert fald. Det gør det virkelig. Men altså, vi har ikke engang sat en timer eller noget fest, så det må vel bare være noget i stil med, når den første er sådan næsten 100% færdig, så må der være noget lidt tid. Har den anden så til at gøre sit færdigt, eller noget af den stil. Det tænker jeg gøre det sådan? Så aftaler vi det bare, at når vi sådan begynder at være klar. Ja, det, præcis. Det bliver meget godt. Ja. Jeg tror lige, vi skal bruge lidt glas her. Sådan der. Glas? Okay, hvad er du i gang med at bygge? Det er måske en lidt en sportsvogn, det her. Kunne det godt en være sportsvogn? Det? Ja, det er jeg er helt sikker på, at der er nogen, der har skrevet en sportsvogn. Eller det må der være. En Ferrari. Det skal ikke være det her glas. Så der. Og mit, det bliver sådan lidt til den luksus side, hvis man kan sige det. Mm. Ja. Det fordi tror jeg også, mit er. Mine følger, de er altså ret luksus. Ja. Ja. Det er sådan, det skal være jo. Lige præcis. Så jeg skal være god ved dem. Det skal sådan, mine følger, de kan bruge den her ting, jeg bygger. Okay. Hvor cool. Ja, det er altså lidt sejt. Jeg tror også, folk begynder at have en sådan okay fornemmelse af det nu, i hvert fald, hvis man ser det fra mit perspektiv. Jeg tror godt, de kan tvivle lidt på mit perspektiv. Kan de godt det? Stadigvæk. Ja, det tror jeg faktisk, fordi at det ser måske lidt specielt ud stadigvæk. Jeg ved det faktisk ikke helt, hvad folk lige tænker om det. Så må du jo være langt bagud, og så må jeg jo næsten føre. Ah, nej, kan man ikke sige det? Ej, pjatfest. Pjat. Det er pjat, okay. Okay, jeg er så godt i gang her. Men jeg er allerede i gang med noget mere gulv her. Det skal bare gå stærkt. Er du, det er du bare sådan irriterende ting. At lave to gange gulv? Det er jeg. Nej. Det er jeg i hvert fald. Det kunne også være, at jeg skulle til at lave min tredje gang gulv så. What? nej. Okay. Ja, jeg er rimelig hurtig indtil videre. Hvis jeg selv skal sige det. Nej. Ja. Jeg giver den gas, sådan der. Det tror jeg da lige. Hold da om. Sådan der. Det gør mig. Det ved jeg ikke lige helt, hvordan jeg har det med fest. Det må jeg sige. Eller måske okay, snyder jeg lidt. Det ved jeg ikke, det kunne jeg ikke. Snyder du? Kunne jeg finde på det? Nej. Måske det må simpelthen ikke. Altså, så må folk i mit kommentarfelt lige skrive det. Altså, du må ikke snyde. Det må du ikke, fest. Det må du ikke. Nej. Overhovedet ikke. Okay, jeg snyder ikke. Det var jeg rigtig nok. Nej. Okay. Det ved man jo aldrig. Man ved jo aldrig med dig. Jeg er lidt kunne være, at du med lige pludselig havde et eller andet trick i ærmet. Ja. Jeg vil i hvert fald godt bruge noget World Edit. Det kunne gøre det en lille smule hurtigere. Ja. Måske skulle man have det en anden gang. Ja, man kan også godt lige at bruge lidt tid på detaljerne her. Jeg føler, det bliver meget godt så. Sådan der, uopske. Og så laver vi lige noget gulv her. Sådan der, masser af gulv. Og det bliver den fineste kvalitet. Sådan der, uopske. Bum. Jeg føler, det skal have noget med en etage mere, tror jeg. En etage mere, what? Ja, jeg føler, hvis det får en etage mere, amok. Så bliver det perfekt. Du går jo helt amokfest. Hvad sker der for det? Ja, det stikker lidt af. Der. Okay. Ej, jeg glæder mig til at se dit. Og se, hvordan du hvad du har fundet på at lave. Sådan der. Jamen, du skal glæde dig. Det skal du i hvert fald. Det her, det er vildt, det her. Det kan jeg love dig for. Ej, hvor godt. Jeg skal lige gennemtænke det her, fordi at jeg er i gang med at lave et mega lækkert rum her. Det kan jeg godt sige. Ej, hvor godt. Og skal vi, nu har vi i hvert fald været i gang i rigtig, rigtig godt stykke tid. Skal vi lige fyre et lille hint til, hvad vi er i gang med at lave?
Jo, altså, mine seere, de er nok sådan okay med på det. Jeg kan sige så meget... Jamen, det kan jo det... være, der er nogen, der ikke har gennemskuddet det. Okay, skal jeg prøve at komme med en lille hint, så kommer du også med en lille hint. Okay. Okay. Jeg vil sige, mit, det er noget, man sådan kan bruge, når man er på ferie. Ud fra, hvad vi bygger. Så kan man måske godt gætte sig til det. Har du et lille hint også? Og det kunne godt være, hvad kan jeg fyre af hint? Det er noget man betaler for. Som regel måske op til en uge. Det kunne være man brugte det. Okay, lad os sige at man har det nok med i del af pakken, når man er ude at rejse. Okay. Nu tror jeg godt jeg ved hvad det er vi bygger. Nej, det har jeg faktisk vidst hele tiden. Okay. Ja. Det kunne være ret sjovt, hvis du faktisk ikke vidste det, og bare havde bygget et eller andet fuldstændig skørt. Nej, mener du det? Altså ikke særlig sødt sagt. Det kunne da have været meget sjovt. Så vinder jeg jo bare en fest, og så skal du ud for endnu en sindssyg udfordring. Ej, det havde været lidt hårdt, synes jeg. Se her, så smider vi sådan en her. Det bliver så godt. Ja, jeg er også i gang med noget ret godt noget. Der. Og der skal noget glas her, kan jeg se. Doink. Se, så siger vi. Men det er min vej ud, det der. Sådan der. Ej, hvor er det her godt. Jeg tror lige, jeg skal have en bitte dør. Bitte dør? Ja. Lad os se. Vi skal have et eller andet herude. Jeg skal se. Jeg føler lidt. Jeg ved ikke om du er snart færdig. Det virker til du har en masse etager, så det bekymrer mig lidt. Jeg kunne godt bruge noget mere tid, så det haster ikke så meget. Okay. Det kunne godt være at du var. Altså jeg føler det bliver rigtig godt det her. Jeg kunne i hvert fald godt selv tænke mig at prøve at bruge det her lidt. Ja. Ja. Jeg synes, det er ret sejt. Det er altså også virkelig fan af. Jeg kunne godt lige tage en uge her. Det kunne jeg i hvert fald. Luksus. Så nu... Sådan der. Ja. Og så op her. Haps. Bum. Det her, det bliver så taget, tænker jeg. Ja. Bum. Og... Så... Okay. Der. Hvad kunne man... Jeg føler, der skal være et eller andet her. Og så skal vi lige tilføje et skilt her. Okay, jeg fik en sjov idé. Okay. Ja. Jeg tænker, hvis man gør sådan her. Sådan der. Boom. Hvad skal vi? Vi skal have et eller andet herinde. Det skal være lidt støvet. Det skal der altid være. Det er der altid herinde. Er der et støvet værelse? Er der altså et støvet værelse? Det er der. Nej, mener du det? Lad os se her. Vi skal lige have sådan lidt der. Hvad kan man ellers tilføje? Jeg føler lidt, det skal gå lidt stærkt. Så jeg skynder mig. Alt hvad jeg kan. Virkelig meget. Du behøver ikke stress. Okay. Det her, det ser faktisk hyggeligt ud, det her. Ja. Okay. Sådan der. Har jeg husket døre her? Det har jeg også. Okay. Nu skal vi tænke mig om, hvordan jeg laver det her. Jeg tror bare, vi laver en lille sti her. Sådan der. Og... Så skal vi have en ding, ding, der. Ding, ding. Og så skal den køre helt herop. Okay, det her det bliver fedt. Vent, laver du en høj stige? Ja, jeg laver en stige. Jeg laver en stige. Og en stige. Du... Og jeg tror lidt, det var en stige, sikkert. Interessant. En hvad, troede du? En stige. Nå, sådan, nej. Sådan man kan gå på. Nej. Nej. Åh, det kunne du ellers godt finde på. Ja, det kunne jeg da helt sikkert. Jeg er også klar nu. Jeg er klar nu til at vise mig frem. Ja.
Jeg synes, mit er blevet mega godt. Er det det? Ja. Det er godt. Det er godt. Det må ikke have været godt. Ja. Skal jeg komme over til dig, eller vil du over til mig først? Jamen, du må godt komme over til mig. Det må du da. Skal vi mødes der, hvor vi startede, eller hvad? Ja, jeg flyver lige derop. Ja. Og jeg var lige ved at flyve rundt om muren der. Okay, jeg er klar nu til at, til at se, hvad du har fundet på. Ja, du er velkommen. Hvor er du henne? Jeg kommer rundt nu. Oh. Hey. Wow, Jacob. Okay. Velkommen til. Hvor cool. Et ægte super hotel. Hotellet. Det super er det hotel. I hvert fald. Ej, hvor det sejt. Ej, og døren er sådan åben her. Ej, hvor grineren bygget. Ja. Okay. Og så lige reception her. Masser af siddepladser, hvis man lige står og venter her. Og altså, det er jo så lækkert. Og ej, hvor smart. Så har vi Peter der. Peter, han står og er klar. Og genial med Peter. Han er så klar til at hjælpe dig. Peter, må jeg få et værelse? Please. Ej, han ryster nej. På hovedet. Jamen, bare rolig. Der er ting på dig, så han siger selvfølgelig nej. Det er gennemtænkt. Nå, det er derfor. Så du kan ikke få nogen nøgle, desværre. Nej. Men her ovenpå, der er det helt vilde. Vi har festabens kosteskab. Så har vi lejligheden. Kosteskab? Ja. Du er jo ansat her. Okay, ja. Så det er lige dit sted. Er det mugt, det der? Det er det i hvert fald. Men vi kender dig jo. Du ruder ikke særlig meget op, så... Jacob, jeg skal ikke være han. Det gider jeg. Der er alt for beskidt. Alt for beskidt. Og nu kommer vi til deluxe-lejligheden, eller hotelværelset her. Ja. Lad os kigge her på det. Wow. Ush. Fjernsyn. Og fjernsyn. To altaner. To altaner? Det er kæmpe luksus. Ej, hvor sejt. Og må jeg godt bo her i stedet for? Please. Det kommer til at koste, hvis det er jo dyrt. Okay, det ved jeg ikke, om du har pengene til. Men jeg har diamanter. Okay. Det er nok til en nat. Simpelthen, okay, du kan få den for en nat. Yes. Så kan det være, at du også kan bo på mit hotel, jo. Ja, og heroppe, der har vi simpelthen privat pool. What? Er det deres egen private pool? Ja, og hvad er det, man kalder det her sådan noget? Det der, hvor man kan se ud af siden af poolen med glasset. Ja, jeg kan ikke huske ordet for det, men det ser så fedt ud. Ej, hvor sejt. Og hvad? Så har vi lige solceller til at holde det hele op. Moderne hoteller det hele. Det er det, i den grad. Jeg synes, det er virkelig luksus med poolen her. Ja, det er mega fedt. Det er også bare det vigtigste. Det er det vigtigste ved et hotel. Det er, at der er en god pool. Ej, jeg synes, det er mega fedt, det der, du har bygget. Tak. Ja, det er altså rigtig sejt. Og nu har vi sagt hotel et par gange, så nu kan folk vel godt regne ud, at det, vi har bygget, det er jo hvis hoteller. Hvis de ikke har gættet det nu. Ja, så er vi dårlige til at bygge. Ja, det er vi virkelig. Ja, den ligger faktisk på os, så... Ja, det gør den. Ej, det synes jeg er mega fedt. Og hvad var det? Superhotellet? Wow, okay. Men ved du, Jacob, nu har jeg noget rigtig spændende, du skal se. Så prøv at komme her. Okay. Jeg laver lige et hul her. Så velkommen til Hotel Festaben. Hvor er det fedt. Fed entré. Ja, med en lille fin have. Jeg glemte den røde løberen. Det skulle jeg også have haft. Jeg lavede sådan lidt en naturlig løber her med planter og sådan noget. Ej, det er fedt. Det er mega fedt, ja. Hotel Festaben her. Og vi har den røde luksus lædersofa herinde. Og et matchende guldtæppe jo. Mega godt. Ja. Ej, hvor lækkert. Og så kan I se her. En nat, det koster 5 diamanter. Har du 5 diamanter? Nej, har du ikke? Jeg har 3. Ellers kunne jeg godt have givet dig den her nøgle her. Så det er desværre rigtig ærgerligt. Fordi så ville jeg ville have stået herinde og så være sådan, værsgo Jacob, du får din nøgle. Og så dog du lige var tage den. Men jeg har faktisk glemt at tænke på, at det skulle være sådan lidt funktionelt, hvis man kan sige. Så man har altså lidt svært ved at komme op på værelserne, hvis man kan sige det. Men så er det heldigt, at du kan flyve. Så hvis vi lige flyver en lille smule, så laver jeg lige et lille hul her i glasset. Så vi ser, så er der værelse 1 og værelse 2. Så vi kan bare lige prøve at kigge på dem. Så har vi altså bare lige sådan nogle
Simpelthen, der er plads til en masse bagage og taske og alt sådan noget. Ej, fordi fedt. Der er kun sengene, så vi fylder ikke så meget. Det, ej, hvor fedt. Ja. Ja, ja. Og masser og så det samme ovenpå, eller? Ja, sådan cirka. Vi kan lige hurtigt gå ind og kigge. Ej, hvor lækkert. Ej, hvor lækkert. Der er altså 3 og 4 her. Ja. Nogle af dem har planter inde på værelse, andre har ikke. Ja. Ah, okay, der er lige lidt forskelsbehandling. Vi har fået lidt skader her, fordi det begynder at dryppe en lille smule. Men hvis vi lige går ud, så kan vi prøve at gå op. Skal jeg prøve at vise dig, hvorfor det drypper lidt? Oh, yeah. Ja, det, vi har en pool på taget. Ingen bomber. Så er det godt, at jeg ikke har et værelse. Bombe! Nej, det er jo lige præcis derfor, at der drypper ned igennem taget. Der er mega mange, der er bomber. Ja, det er typisk Shadys, typisk Shadys eller bomberne, der er forbi på hotellet. Dårlig stil. Yeah. What, det er fedt ellers. Men ærgerligt, at man ikke lige, du ikke har lavet en trappe. Det er ellers super, super cool. Vi har begge to lige tænkt på, at der skulle være en pool op på taget. Ja, det synes jeg, det synes jeg er rigtig sjovt. Også, at vi har lavet værelser og sådan forskellige værelser og sådan noget. Ja, ja, det er virkelig fedt. Lidt, og så lige sådan receptioner. Ja, lige præcis, to receptioner og sådan noget. Jeg synes, det har været mega sjovt, det her. Ja, det og jeg tror faktisk, at den her bliver tæt. Ja, det tror jeg virkelig også. Virkelig tæt. Ja, det gør det virkelig. Fordi din er faktisk super fed også. Jeg kan virkelig godt lide den. Det må jeg sige. Det er, jeg føler også, den blev pæn nok. Nogle ødelagte vinduer der. Ja, jeg kan sige, at jeg skal nok lige få lavet, jeg tror, jeg laver nogle stiger eller et eller andet. Eller måske. Det klarer du på 2 sekunder. Ja, ellers så når man køber et værelse, så må man altså lige få en interpøl med gratis, så kan man altså lige interpøl op til værelset. Det var mega sejt. Ja, det kunne være en lille smule sejt. Men i hvert fald, det var simpelthen den her byggekonkurrence sammen med Festaben. Og I kan selvfølgelig tjekke begge vinkler ud. Der er selvfølgelig link til hinandens kanaler nede i beskrivelsen, så I kan se hele byggeprocessen fra begge vinkler. Det er super cool. Og skriv ned i kommentarfeltet, hvem der vandt, og hvornår I egentlig så fandt ud af, at vi byggede et hotel. Det var super, super sjovt. Uden, der er nok nogen, der har læst titlen, men det er lige meget. Det er en mindre detalje. Ja, titler og thumbnail, det kan godt være, at nogen har fået en lille smule inspiration for det. Men det er jo ikke sikkert, det er jo, vi snyder jo. Præcis. Så i hvert fald, det var det for denne gang, og vi ses bare næste gang. Hej alle sammen.